Hvis jeg kunne tegnsprog, så havde det været rigtig fedt. Jeg er meget fascineret af folk, der kan det. Utrolig kommunikationsform. Nå, det var en helt anden snak. Pladen er fuld. 4 lys tændt. Det er 4. advent. Velkommen i Halles julestue. Det er aller sidste afsnit. For denne omgang i hvert fald. Nu er vi meget tæt på snart. Og vi har selvfølgelig programmet til jer. Vi har gaven. Vi har hans hedepalme. Vi har dagens gæst. Alt er fuldstændig som det plejer. Og du kan selvfølgelig også ringe ind senere hen i forhold til den ledetråd, der er oppe i parken. Og jeg siger det bare sådan helt nonchalant, fordi jeg tænker, dig der er med her, 4, ved bare fuldstændig, hvordan det fungerer. Og hvis du først er sprunget ind på 4, så er det bare ærgerligt. Så må du lige gå tilbage og se de andre afsnit, så du lige er opdateret på, hvad der egentlig foregår her i julestuen. Så det er den hardcore seer i dag, jeg snakker mest til. Så specielt velkommen til dig. Jeps. Og jeg har, jeg har Per siden her, og han vil bare rigtig gerne sige noget til jer. Så jeg synes bare, vi lige smider den over til Per med det samme. Værsgo. Jeg vil bare ønske jer rigtig glædelig jul alle sammen, og håber, at stegen er lige så sprød, som runner Per er. Hvis I får brug for en rigtig dygtig runner til en eller anden opgave, I har, så håber jeg så, at I finder en på et tidspunkt. Glædelig jul! Hej for Per! Stærke sager, Per. Rigtig glædelig jul til dig også. Men vi snakker jo ved bagefter. Men super. Jeg kan høre noget, der sådan banker og rumler her i bygningen, og jeg tænker, det må være næsten inde hos Hans Hedepalme, der sker et eller andet fuldstændig vanvittigt. Så jeg tænker lige, vi skal lige tjekke op på det. Hans, hvad laver du derinde? Er du overhovedet klar? Ja, selvfølgelig er jeg klar, Halle, senere med 4 advents julegave-idé. Det kan du sige, betro. Vi ses senere. Og det var godt. Jeg håber ikke, du fik hammeren over foden der, Hans, da du lige tabte det på gulvet. Jeg håber ikke, det var meget, der gav chokket. Nå, men pyt med det. I hvert fald så er vi i fuld gang med julestuen, og det skal vi også med her. Den aller sidste adventsgave skal vi da have gang i af Runner Pers adventskalender nummer 4. For pokker da, og bliver det spændende. Lad os se, hvad der er her nede i kassen i dag. Jeps. Vi starter ud med genstanden. Det er en hængelås. Ja. Og så kigger vi selvfølgelig på, hvad Per har skrevet i dag. Godt. Er du klar derude? For at finde dagens ledetråd, skal du plusse pakkens indhold med det antal liter yoghurt naturel, der er hældt ud over tørre hæle på mænd født i Hobro. Super. Lad os da se, om vi ikke kan få det til at gå op på en eller anden måde. 72 19 6 milliarder er telefonnummeret til studiet. Telefonen er åben nu, hvis du har et rigtig godt bud på, og forhåbentlig et svar på, hvad det kunne være. Så ser vi simpelthen, hvad der sker i dag. Halles julestue. Hej, det er Peder. Hej Peder. Og velkommen her til den sidste del af programmet. Det er faktisk dig, der bliver manden, der kommer til at afslutte den her julequiz, som vi har haft kørende her på telefonen. Det er godt nok spændende, hva'? Ja, det er ret spændende. Og spændende skal det jo så selvfølgelig også være, fordi vi vil meget gerne høre, hvad resultatet er af dagens gåde. Jeg har fået det til ordet rekvisitter. Du kommer frem til ordet rekvisitter. Ja vel. Jeg kigger lige op. Per sidder selvfølgelig bare med tommelfingrene i vejret og nikker, så det er fuldstændig rigtigt, Peder. Det var virkelig, virkelig godt gættet. Jeg kan bare det pis der. Tusind tak for din hjælp, og en rigtig glædelig jul her fra stuen. Jeg glæder jul til dig også. Hej igen. Hej så. Rekvisitter? Ja, det kan man roligt sige, at min gæst i juleværkstedet bruger ret meget af. Så lad os da bare lige smide den over på det interview. I juleværkstedet i dag, der byder jeg velkommen til dig, Valentin von Kastanjehage. Det er simpelthen dig, der er den sidste gæst i Halles julestue her, 4. advent. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Også mig, kan du tro. Du er eventplanlægger med fokus på unikke oplevelser. Valentin, hvad kunne en unik oplevelse være i din butik? Før det skal være unikt, kan man sige, så skal det jo være noget nyt, noget overraskende, noget folk ikke har prøvet før. Der er mange, der også kalder det sådan pranks i dag, og sådan nogle ting, når det virkelig skal være overraskende. Og det er egentlig meget det, vi sådan arbejder med i min butik. Det kan eksempel være, at du måske for eksempel står ud af sengen en morgen, og straks så falder du over en udstoppet ræv. Det havde du ligesom ikke rigtig forventet, så det var sådan unikt og overraskende i sig selv. Det kan være, at du går rundt ud og handler et eller andet sted. Du ved, går din egen verden, går med dine egne tanker.
Og pludselig så bliver der overfaldet af en hamperryg. Det havde du bare slet ikke forventet. Og det man kan sige, så er det også bare unikt og overraskende. Så vi kan tilbyde utrolig mange skræddersyede løsninger i min butik. Det lyder mega spændende, Valentin. Hvilke typer af sådan arrangementer bliver du typisk booket til? Jamen, det er ofte det bryllupper, det jubilæum, konfirmationer, begravelser. Det er den dur, det ligger i. Begravelser? Okay. Men hvad kan du gøre sådan af unikke ting ved sådan en ellers ret trist begivenhed? Lige der skal vi også træde yderst varsomt, og det gør vi også. Og det er både respekten for den afdøde, og selvfølgelig også de pårørende. Det ligger altså meget på sinden. Og vi har sådan også erfaret efterhånden, at det er først ved graveøl, at vi ligesom kan skrue rimelig meget op for løjen igen. Og der har vi haft stor succesrate med at springe en dagligstue i luften, mens vi kaster ferskrøget laks efter folk, der løber væk. Det har de slet ikke prøvet før, nogen af dem, og slet ikke forventet, så det var meget overraskende og nyt for dem alle sammen. Så det er en, der bliver bestilt en gang imellem. Det lyder også helt utroligt omkostigt, altså især det der med ferskrøget laks. Hvad gør I for eksempel til jubilæer? Jamen, jubilæer, det er jo altså noget helt specielt, fordi der er det jubilaren, der ligesom er i fokus hele dagen lang. Og der har vi forskellige muligheder at byde ind med. Den, der er blevet bestilt flest gange, den går ud på, at vedkommende får stukket et hjortegevær op i røven, mens vedkommende skal synge gamle gasolinsange. Og jeg kan sige, at det er så en, der bliver sådan jævnligt bestilt, og det er også en vare, vi har på lager, så den er nem at få fat i. Det kunne være en ret spændende ting, fordi vi har jo Runner her i programmet, og han har jo snart 3 års jubilæum. Så, Jamen, altså, der siger du bare til, fordi vi har faktisk også fået et helt nyt parti elstyrgevir hjem, så man kan vælge lidt med forskellige sager, som er vores lagervare bestemt. Så lad os lige snakkes ved her efter programmet. I hvert fald tak, fordi du tog dig tid til at komme og fortælle om, hvordan man kan få unikke oplevelser leveret af din virksomhed. Det var så lidt. Den har du ikke regnet med, hva'? Ved I hvad, det slog mig lige, at Per han sidder jo lige her ved siden af. Når jeg nu lige har snakket med min julegæst omkring den her jubilæums overraskelse. Men nu ved jeg heldigvis, at Per han sidder altid med høretelefoner på, og det er ikke studieoptagelserne, han sidder og lytter med på. Han hører altid Prop og Bertha. Så det er faktisk lidt min redning, at han bare sidder derovre og ligesom passer lidt sig selv, indtil han skal gøre et eller andet og lave noget. Så jeg håber ikke, han har hørt det, men det bliver i hvert fald en fed overraskelse til Per. Jeg håber i hvert fald, han bliver rigtig glad for det. Måske lidt men det må vi kigge på bagefter. Altså. Er I klar? Det er ved at være nu. Det er ved at være tid til den sidste julegave-idé fra vores fantastiske mand. Skal vi ikke bare gøre det? Det tror jeg. Værsgo, Hans. Tak for det, Halle. Og så er det altså Hans Hedepalle. Lige ud i din skærm igen. 4. advent, rosin i pølseenden med den aller sidste store julegave-idé. Så har du også lige et øjeblik til at nå at vælge, om det skulle være 1, 2, 3 eller 4 af dem, Hans har leveret til dig. Denne gang, der skal vi simpelthen over og være rigtig positive. Nemlig, vi skal høre lidt om positivsgiveren. Det er ham her. En dejlig træmand. Men det er ikke en hvilken som helst træmand. Han er nemlig baseret på det nyeste AI-teknologi. Så ham kan du simpelthen stille nogle spørgsmål, eller du kan komme med nogle konstateringer til ham, og så vil han give dig et positivt svar tilbage. Lad os lige prøve en gang. Jeg kan for eksempel sige til ham, hvor har jeg ømme knæ i dag? Omplacer smerten. Slå dig i hovedet med en stegepande. Hold kæft, en god idé, mand. Lad os lige prøve noget videre. Jeg bryder mig ikke om maden på det her sted. Spis noget rasp og smør dig ind i Bagsværd station. Han er sgu da ret, mand. Så kommer måske lige noget, som nogen af jer tit gør, eller et eller andet. Hvor er jeg ærgerlig over, at jeg er kommet for sent på arbejde. Det er værre at komme for sent på toilettet med Roskilde-syge. Genialt, mand. Det er fuldstændig fantastisk. Positivitetsgiveren, han er simpelthen bare mega lækker at høre på. Det var simpelthen den 4. adventsgave fra Hans direkte ud til dig. Jeg håber, du kan vælge. Og ikke andet, så vil jeg bare ønske dig en rigtig glædelig jul. Hej fra Hans! Positivitetsgiveren. AI-teknologi. Jamen, det bliver vildere og vildere, det her. Altså. Så jeg ved ikke med dig, men jeg er sådan lidt i begge lejre der. Jeg synes, det er smart nok, og så samtidig kan jeg også rigtig godt lide noget af alt det gamle der. Og sådan, jeg er sådan lige lidt på midten af det hele, og jeg er ikke helt sikker på, at jeg gider gå den der helt moderne vej. Jeg kan også godt lide... Men ved du hvad? Vi kan jo ikke stoppe udviklingen, og det skal vi heller aldrig nogensinde gøre. Men vi kan stoppe afviklingen, og det er faktisk det, jeg er på vej til at gøre nu. Fordi nu var det simpelthen sidste adventskalenderdag her i Halles julestue. Igen, tusind tak for dig, der har set med på de her programmer. Helt fra start til slut. Der har været gode tilkendegivelser rundt omkring i
af dem, jeg har mødt eller har fået skrevet og noget. Så det har været rigtig, rigtig, rigtig hyggeligt lige præcis at sende til dig, der har været med hele vejen. Så tak skal du have for det. Nu vil vi runde af. Jeg vil sige rigtig, rigtig glædelig jul til dig og din familie. Pas godt på dig selv hen over nytåret, og kom rigtig stærkt ind i 2025. Nyd det. Tak for denne gang. Halles julestue. Over and out.